Hi, it is Taylor in China. The head of source saw me killing. Oh, chin dis ga ya bu, yes ga bu ananas. Pure for a guac, frost, light, will light, tomato, cooling, soda, tomato, kishuf, Worcestershire sauce, or sasanya. Yes, I'm at cutting a clap, or you have a skirt gonsas, or no ska ya scare cooling, or gonsas. Starter til træning med olie på panden. Olie er varmt nok, så skal jeg pytte hvidløg i. Og nu putter jeg kylling i. Og så er det sammen med løg. Den jeg tager, der er så putter jeg agurk i. Og så hvidløg. Og så fylder på. Blander det sammen og steger det. Ejder det sammen cirka 2 minutter og åbner varmen nummer 7. Derefter putter jeg ananas og tomat. Og stejler det sammen og blander sammen igen. Cirka et par minutter. Det vi gør, vi putter sonja på 2 spiseske. Og det samme. Puster 2 spiseske. Tomat kifte. Jeg skal bruge cirka 5 eller 6 spiseskud. Nu skal jeg have sukker i en spiseskud. Og så blander jeg igen. Okay, det hele har mixet. Og nu vi smager, og vi mangler et eller andet. Det smager godt. Til sidste putter jeg forrest løg og stejler det igen.